Det her er Malene. Malene kan rigtig godt lide kvalitetstøj og sidder ofte og kigger på Tiger Swedens hjemmeside for at finde et fedt outfit. Når hun finder et outfit, hun rigtig godt kan lide, kigger hun på prisen og opdager, at det koster en tredjedel af hendes SU, og så vælger hun at gå ind på H&M's hjemmeside for at finde noget lignende. Hun ved dog godt, at H&M's billige alternativ ikke har samme kvalitet og derfor ikke helt samme lækre look. Men når Malene endelig sparer sammen til at købe et dyrt mærkevare-outfit, bruger hun det kun få gange, og derefter hænger det bare i skabet uden at blive brugt. Fordi hun føler, at det allerede er blevet vist frem, og at moden har ændret sig. Hun ønsker, der var et alternativ, som kunne matche hendes ønske om kvalitetstøj til en rimelig pris. Vi har opdaget, at der er andre unge kvinder ligesom Malene i alderen 18-30 år, som står i samme problemstilling om at have et interesse for mærketøj af god kvalitet, men hvor prisen er langt over deres budget. Derfor køber de ligesom Malene et billigere alternativ for at spare penge og lette på samvittigheden. Man ærger sig over, at man har mistet interessen for sådan noget dyrt tøj rigtig hurtigt, og vil ønske, at andre også kunne få glæde af det. Der er altså et problem omkring tøjets korte modelevetid, men at det har en lang brugbarhedslevetid, som overhovedet ikke bliver udnyttet. Der er også en stigende tendens i at shoppe igennem en social købsplatform, hvor det er muligt at få gode råd fra sine veninder og få deres mening med omkring tøjet. Derudover oplever vi det at ønske om et varierende klædeskab, hvilket ikke er realistisk for de kvinder, da de ønsker noget dyrere tøj, og derfor ikke har råd til at købe mere end et outfit. Vores løsning til det her stigende ønske om det her mere varierende klædeskab, det er et såkaldt tøjbibliotek, hvor vi vil gøre det muligt at leje tøj. Vi vil udleje mærkevaretøj til både hverdag og til fester, så du slipper for at investere i noget, som du kun bruger få gange. Med mærkevaretøj, der mener vi Tiger Sweden, Acne, Designers Remix og Margit Brandt. Vi har et ønske om at udleje kollektionsprøver, så vi hele tiden sikrer os, at du får den nyeste mode. Det vil være muligt at leje vores tøj over en hjemmeside, og så vil vi også komme ud til homeparties, hvor vi vil fremvise tøjet til dig og dine veninder. Her får du mulighed for at gøre shopping til en hyggelig del af din hyggeaften eller en fest, hvor du får mulighed for at få input fra dine venner. Vi har endnu ikke været ude og få indhentet nogle indkøbspriser på kollektionsprøverne, så derfor er de priser, jeg vil nævne nu, skønnet. Der er 2 muligheder for dig til at leje vores tøj. Den ene mulighed er at tegne et abonnement over internettet, hvor du månedligt betaler 200 kroner ind på et lånerkort, og det her det giver dig altså adgang til at låne 4 stykker tøj per anden uge. Det vil altså sige, at du kan leje 8 stykker tøj om måneden til en pris per styk af 25 kroner. Hvis du ikke har brug for at leje 8 stykker tøj om måneden, vil det også være muligt for dig at kunne leje 1 stykke tøj til en pris af 40 kroner. Heri kommer der så også forsendelse. Men hvis du lejer vores tøj igennem et af vores homeparties, vil der ingen forsendelse være, og derfor er det jo så kun 40 kroner per stykke tøj. Vi vil gerne sikre os, at vi tilbyder dig den smarteste løsning, og derfor så vil vi lave et eksperiment, hvor vi tester konceptet af. Det her eksperiment det vil så tage udgangspunkt i et homeparty, hvor det vil være muligt at lege noget modtøj med hjem over en begrænset periode. Formålet er at undersøge, hvilke løsninger der vil være mest optimale at arbejde videre med for os, og for at få valideret vores koncept. Det, som vi altså tilbyder dig, det er muligheden for at få fat i den nyeste mærkevaremode til nogle billige penge, med fokus på at skabe deleøkonomi og genanvendelse. Derudover så vil vi gerne have, at både du og vi bidrager til at skåne miljøet, og det gør vi ved at leje tøjet i stedet for at købe det. Ved at leje tøjet, så kan det bruges mange gange af flere personer, hvorimod ved et køb, så bliver det kun brugt få gange af én person, og derefter så hænger det tit bare i skabet. Vi skaber også værdi for vores samarbejdspartnere ved at vi tager os af deres kollektionsprøver, så de slipper for at bruge tid og ressourcer på at skulle få dem solgt bagefter. Vi tilbyder altså et nyt koncept, som tager udgangspunkt i deleøkonomi, genanvendelse og et større varierende klædeskab. Hos mange kvinder i alderen fra 18 til 30 år er der et ønske om kvalitetstøj, men prisen prioriteres højere end ønsket om det faktiske tøj. Så vi har løsningen, hvor både tøj og pris har høj prioritering. Derudover har vi også fokus på tøjets gennemløbstid og planlægger derfor at holde et lagersalg en gang i kvartalet for at gøre plads til nyt tøj. Det vil sige, at hvis du har lejet noget tøj, du er blevet ekstra glad for, kan du altså ende med at købe det til billigere penge, efter at andre har fået stor glæde af det. Vi kan altså tilbyde dig muligheden for at få et kæmpe online klædeskab med alle de mærker, du går og drømmer om. Til en fornuftig pris af kun 200 kroner per måned kan du vælge mellem alt tøj fra vores lager, hvor flere kan få glæde af tøjet, og derfor så vil tøjet blive brugt optimalt og have en længere brugstid, hvor det virkelig kommer til sin ret. Du behøver altså ikke længere gå på kompromis for at spare penge. Du kan nu vælge det tøj, som du går og drømmer om.